Hej allesammen, velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag, der har jeg tænkt mig at lave en lille vlog, fordi at i dag er det store bededag, tror jeg. Eller var det i går? Det ved jeg ikke. Jeg har haft fri i dag. Hvorfor? Det er jeg også ret ligeglad med. Jeg ved bare, jeg har fri, og det er det vigtigste. Klokken er sådan 12:30, og jeg har fået lavet noget deep cleaning i my room. Det er virkelig rart, fordi jeg skal støve så lidt og sådan noget. En ting, der ikke ved mig, det er, at jeg hader stuemanden noget andet. Jeg kan slet ikke have det. Jeg tror, jeg stod mit værelse af sådan 2-3 gange om ugen. Jeg har vinduet åbent, og det regner udenfor, så vi skal høre noget. Så det er nok derfor, hvilket er fucking hyggeligt. Jeg elsker regn, og det er så lækkert, fordi jeg skal bare være hjemme hele dagen i dag. Men jeg er ikke i gang med at få lagt min makeup. Hvis vi har en mere in-depth makeup routine, tall make, so I wanna do that. Jeg elsker selv at se folks makeup rutiner. Det er ikke fordi, jeg gør det store, men det er så hyggeligt at se. Jeg vil egentlig virkelig godt have fitness i dag, men det er virkelig irriterende, fordi både min overkrop og neddelen af min krop, mine ben, er fucking ømme. Og det vil også bare sige, at jeg kan ikke tage fitness, fordi det er ikke godt at træne ømme muskler, fordi jeg trænede ben i forgårs, og jeg trænede upper body i går. Så hellere have 2 rest days. Men jeg vil så gerne i fitness, og det siger tæerne, altså sådan mit bryst, det er så ømt her. Altså sådan, det over det hele her er ømt, og det har jeg altså ikke lige prøvet før. Så tænker jeg, det var en god ting jo. Så har jeg vel gjort det andet rigtigt, for det er sådan en god ømhed. Jeg plejede at lave push pull legs, men det gjorde, at jeg kun fik trænet min muskelgrupper en gang om ugen, og derfor er jeg ved over et upper lower body split. Og det skal jeg lige vende mig til, fordi at det gør bare, at jeg lige begyndte at ændre lidt min plan i forhold til før. Og det er lidt irriterende, fordi jeg skal også bare arbejde i morgen, så jeg kan heller ikke tage fitness i morgen. Det er annoying. Det er annoying. Jeg tænker i hvert fald, at i dag vil jeg godt lige have taget nogle billeder af noget tøj, fordi noget tøj godt vil have solgt, fordi at jeg simpelthen ikke får det brugt, og det er vitterligt så godt som nyt, men jeg får det ikke brugt. Jeg fortryder at købe det, og synes jeg, det er dumt, det bare hænger herhjemme i skabet. Så det er noget, jeg vil sælge det i en måned nu, og jeg har bare ikke fået taget billeder af det. Jeg tænker, at i dag, så må jeg lige tage mig sammen og få taget nogle billeder af tingene og få sat det ind på Thais. Jeg vil linke til min Thais nede i beskrivelsesboksen, hvis der var noget, I kunne tænke jer at købe. Så fik jeg lige lagt min makeup, så lige at være frisk ud. Altså sådan, jeg har vitterligt ledet i det her outfit. Og det har jeg selvfølgelig også på i dag. Man kan selvfølgelig ikke se det. Og den her hoodie, jeg var til Kønne Gvæk en særlig lørdags. Det var den bedste koncert, jeg nogensinde har været, så det var den bedste oplevelse i mit liv. Det var den bedste aften i mit liv, altså oh my god. Og jeg købte den her Kid Crow hoodie, og jeg mener det, altså sådan, det er bare sådan en basic sort hoodie, men den er fucking behagelig. Altså den er så behagelig, jeg har vitterligt levet i den. Jeg ved ikke helt, hvad jeg vil lave nu, om jeg bare vil slappe af. Måske, hvis jeg var taget mig sammen, skrive lidt aflevering. Og det kan måske ske, det ved jeg sgu ikke, men nu ser vi. Nu skal I bare høre. Jeg sad i går og jeg lavede Duolingo i, jeg ved ikke hvor lang tid, og jeg tror, at jeg endte med at få 600 XP på en dag. Jeg ved ikke, om jeg er den eneste, der bare får videoen valgt lige at stoppe. Men jeg får bare de her perioder om året, hvor jeg spiller Duolingo sådan 5 timer om dagen. Og det er egentlig meget godt, fordi jeg har kun 1 år tilbage med fransk. Og jeg har ikke trukket nogen eksamener i år. Oj, det kan vi da lige snakke om hurtigt. Jeg har ikke trukket nogen eksamener i år. Hvilket betyder, at der er meget større chance for, at jeg trækker mundtlig fransk. Og jeg er 100% sikker på, at jeg kommer til at trække mundtlig fransk i NG. Og det kan bare ikke lige. Så det er bare at holde en Duolingo streak fra nu af og spare hele vejen. Vi skal ikke manifeste det. Jeg trækker selvfølgelig ikke mundtligt fransk. Selvfølgelig trækker jeg det ikke. Vi manifesterer ikke trækket. Og så begynder jeg at græde. Og ja, der er et år til, og jeg begynder allerede at frygte. Lad os se på den positive side. Jeg har kun 1 år tilbage med fransk. Jeg har lige fået taget nogle billeder med den der skjorte, jeg godt ville sælge. Og der er nogle andre ting, også jeg godt ville sælge, men nu kan jeg slet ikke huske, hvad det var. Og sådan, jeg kan ikke finde noget, jeg sådan, synes er værd at sælge, eller sådan noget, jeg synes er færre at sælge. Men nu er jeg alligevel lige gået hen og blevet i tvivl, hvis jeg sælger noget skjorte. Jeg har fået taget billeder i den og sådan noget. Men jeg har ikke rigtig noget, den passer til. Og sådan, jeg synes ikke, den er behagelig at på. Men alligevel er den ret pæn. Og vil jeg bare sætte den til salg, og så den bliver solgt. Jeg tror bare, jeg gør det. Fordi jeg får den ikke brugt, og det ved jeg ikke gør. For jeg synes ikke, den er behagelig. Så jeg kan ikke, I don't like it. Jeg har fået sat skjorte til selv, så må vi jo se, om der er nogen, der gider købe den. Men jeg fik lige hentet nogle grøntsager, noget dip. Det er seriøst en af mine gamle yndlingssnacks. Jeg har ikke fået det i 100 år. Acting like I'm healthy. Altså seriøst. Det er kun lige fordi, vi er grøntsager i køleskabet og spiser aldrig grøntsager. Og det er virkelig, virkelig ikke så godt. Men sådan, jeg er bare for doven til at skære det ud, sådan er den eneste. Nå, jeg prøver at blive bedre til det. Klokken er sådan cirka 6:30, og jeg har faktisk ikke lavet en skid i dag, andet end at ligge i min seng. Jeg har lidt sådan, jeg har haft lyst til at gå en tur, men der er bare regnet under Norge, så jeg har aldrig vidst, om det ville regne, lige når jeg er gået ud af døren. Men jeg har tænkt mig at gå i gang med puslespil, fordi jeg har ikke lavet puslespil i 100 år. Jeg elsker at lave puslespil, det er fucking hyggeligt. Der er 1000 brikker, og jeg bliver ikke færdig i dag. Det skal være med 1000 brikker, så nu vil jeg lægge en puslespil. Og relax. Jeg er fucking træt. Altså, jeg har ikke lavet noget, men sådan, jeg er
så træt. Jeg føler bare, at man bliver så træt af bare at ligge i sin seng. Og ikke lave noget. Men det er virkelig også bare brug for. I morgen har jeg arbejdet hele dagen. 11 til 8 eller noget. Time to do my puzzle. Hey folks. Jeg har sgu fået lavet på mit puslespil. Jeg har siddet her i lidt over en time, og den her time er bare gået så stærkt. Jeg har da fået lavet lidt. Vi gik meget langt. Jeg har fået lavet kanten, og så noget midten, ikke? Jeg elsker at lave puslespil, det er så hyggeligt. Det er virkelig noget, der er underrated at lave puslespil, faktisk. Jeg ved ikke, hvorfor det er en større ting. Men føler de, at de kommer med mad, eller det er lavet noget? Vi plejer normalt altid at spise sammen, men det er ikke rigtig sådan rigtig aften, så man kan sige sådan det, de har lavet. Så sådan, de har ikke lavet sådan en kæmpe meal. Jeg tror, mine forældre, de er nede i stuen, og så spiser bare her på mit værelse. Jeg har fået et stykke æggekage. Fucking lækkert. Altså sådan, jeg vil hellere have det her, end et sådan ordentligt kæmpe sådan aftensmadsmåltid. Jeg elsker sådan vitterligt alt med æg. Altså det er så lækkert. Bare sådan en simpel æggekage, det gør mig så glad. Og Faxe Free. Faxe Free er 100% en af mine største guilty pleasures. Altså fuck, det er godt. Og det hedder altså også bare det, for når man er på arbejde. I sådan faktisk fri på job. Det var godt. Wow, det rimede. Wise words. Nå, ja, nu vil jeg spise min mad. Vi sender YouTube blandt andet, og så vender jeg stærkt tilbage til mit puslespil, fordi jeg regner med, at jeg kan nå lidt længere, inden jeg skal i seng i dag. Nå, hey. Det er et par uger efter, jeg tror det er sådan noget, 2 uger senere, eller sådan noget, hvor jeg vil filme anden del af sådan her lille vlog. Det er ret sent, jeg starter faktisk for klokken 22, men jeg har været nede og spille kamp her til morgen. Jeg har vandt min kamp. Hvad er det lige? Okay, måske jeg lige skal forklare, hvorfor jeg sådan noget. Jeg har selvbrune på, hvilket er grund til, at jeg ved ikke hvad. Og jeg har selvbrune på i kroppen. Jeg er bange for, at det kommer til at gå meget over min altid sort bands. Men jeg er simpelthen så hvid, og det er pinligt. Så får jeg tøj på, og så finder jeg selvfølgelig, at jeg har glemt at få selvbruner på ryggen. Så jeg håber ikke, at jeg skal have noget tøj på, hvor man kan se min ryg her lige forløb. Så kan man da godt nok se nogle selvbruner streger. Fun little story time for you all. Om aftenen valgte jeg selvfølgelig at træne, fordi kender I mig? Jeg er jo så fedt. Jeg har brændet dyrt, gønne gæst her. Og jeg trænede bare mine sweatpants. Uden at tænke over, at jeg selvbruner på. Så de blev brune. Det kom dog af, men aldrig træne med selvbruner og hvide sweatpants på en gang. Eller? Kan jeg ikke stå her? This is nice. Det er lidt skævt. Jeg har vitterligt let efter at sidde med kameraet og stå i min køkken i 100 år. Og det her, det er jo fint. Det er jo perfekt. Men det er jo nice. Ej, okay, stop. Nå, men som sagt har jeg været til kamp og sådan noget, jeg vandt. Og jeg har været i bad og fået lagt min selvbruner. Så nu tænker jeg, at jeg vil få lavet noget lækker frokost. Ikke lige tage at bruge det baggrund. Har det brugt lige nu. Jeg tænker, jeg vil lave sådan en lækker sandwich, fordi vi har nogle forskellige grøntsager, og tager vi noget pulled pork fra aftensmaden i går. Okay, det var super, når du bruger to forskellige størrelser. Så tænker jeg, at jeg starter bare lige med at putte noget salat mayo i. Kan vi godt være enige om, sådan mayo er bare den bedste dressing i sandwiches. Altså sådan, det er virkelig lækkert. Oh my god, det var perfekt. What? Det ser ikke så lækkert ud lige nu, vel? Men sådan, trust the process. Wow, så er det bare ikke lækkert ud. Okay, det er pivskævt, men det er lige meget. Nu tænker jeg bare, at jeg vil spise min frokost, og så bare se Netflix eller sådan noget der. Jeg skal også bare slappe af i dag. Jeg laver virkelig ikke noget af de her pianter, men altså. Det er virkelig også bare rart, at jeg kan skue noget. Der er meget mørk på mit værelse lige nu. Ej, hvor ser det her selvbrunnet slemt ud. Jeg ser helt orange ud. Meget farven går væk, når man vasker det ud. Jeg er i gang med at planlægge min venindes gave, fordi at en af mine bedste veninder har hun fødselsdag. Så er jeg i gang med sådan præcis at finde noget, hvad jeg skal købe, og hvad sådan, og begynde at skrive lidt på de ting, der skal i hans gave. Så det er meget spændende. Ej, jeg fatter ikke sådan en bogidé. Prisen med at spørge, jeg vil gå ned. Sådan Folk of the Air-serien er jo søst nedsat på sådan 30 kroner. Ikke fordi det er på tilbud, sådan prisen bare gå ned. Og sådan Beach Read, 70 kroner. Beach Read med Emily Henry, 70 kroner. Altså jeg er i chok. Jeg håber, jeg har nok penge, fordi jeg har næsten ikke nogen penge. Og det gik lige op for mig, hvor meget jeg skal købe. Det er ikke så godt. Hey guys. Som I så, der var jeg ude på en tur. Og jeg planlagde min lille skæve og sådan noget, for noget, jeg skal købe. Så det er skide dejligt. Jeg fik også lavet noget af den, eller sådan forberedt noget af den i hvert fald. Så det var rart. Så spiste jeg mad, og så skulle jeg jo lige skylle min selvbruner af. Men inden da, så fandt jeg lige sådan en dance workout, fordi jeg tænkte, nu tager jeg lige sammen.
Og det var den her fra The Studio, Britney. De der 25 minutter, they flew by so fast. Det var virkelig sjovt, sådan jeg skal helt klart løbe sådan endnu en af de der en dag. Men jeg har fået vasket mine selvbruner af, og jeg ved ikke, om I kan se noget. Men jeg er i hvert fald blevet meget brunere. Ja, jeg vil faktisk ikke, hvad jeg vil lave nu. Skal jeg nok bare sidde og læse eller et eller andet. Fangirl. Og The Cruel Prince. Jeg ved sgu ikke. Bare relax, inden jeg skal sove. Men jeg tænker, at det var alt for den her vlog. Den har været lidt rodet og sådan lidt mærkelig. Men jeg håber, at det er fint, at der overhovedet kom noget på kanalen. Hvis I har set med til nu, så tak for det. Jeg skal lige den her video, så skal give et like, og subscribe og kommentar. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Bye bye. I'll keep you warm all summer and after fall.